længe siden en konge, der hed William. Han herskede over et stort og mægtigt rige. Og dog var han trist til mode, for han var ved at blive gammel, og havde ingen børn, der kunne arve tronen. Men lykkeligvis fik han en datter, en prinsesse, og kongen døbte hende Odette. Konger og dronninger kom fra nær og fjern for at skænke barnet gaver. Blandt dem var enken Uberta og hendes unge søn, prins David. Det var ved den lejlighed, William og Uberta kom på den samme idé. David og Odette skulle tilbringe sommerne sammen i håb om, at de ville forelske sig, så deres riger kunne forenes for evigt. Men ingen anede noget om en anden plan, udklækket af den onde troldmand, Gråbot. Han kunne ikke glæde sig over Odettes fødsel. Han havde i senere overtaget Williams rige ved hjælp af trolddom og sort magi. Aftenen før kuppet angreb Williams mænd, og Gråbots trolddom blev stødt ud i mørket. Selvom mange ønskede ham død, blev troldmanden blot forvist. Du kan bare vente dig, William. En dag får jeg mine kræfter igen. Og når det sker, vil alt du ejer og alt hvad du elsker blive mit. Mange frygtede, Williams straf var for mild. Men truslen blev glemt med årene. Og alt håb samlede sig om den snarlige sommer, hvor David og Odette skulle mødes.